Det har desværre vist sig, at det begyndte at regne ind her på loftet. Man kan se her, der er der helt klart vådt. Også her. Vi har haft Berlin stående i lidt tid, der er ikke kommet så meget i den, men man kan se, der er en anelse på bunden. Heroppe her er det tydeligvis vådt. Den her, der hænger der dråber på den i hvert fald. Og det ser også godt vådt ud her. Hen til det spær, som fører ned til venstre side på den nye kvist, set udefra. Og det ser også ud til, at det drypper der henne på gangbroen. Men i så fald må det jo næsten være hele vejen langs taget hen. Jeg ved ikke, om det er fordi, at det sorte er blevet trukket fra hinanden. Jeg skal ikke kunne sige, hvordan det har siddet før. Men i den anden ende af taget ser det heldigvis godt ud. Det er kun her omkring, hvor den nye kvist er.